the single seat. Fuck that, dang, fuck that. Boom, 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 boom. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du lander på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Jeg glemte at pille mine solbriller af hovedet i går. Men det er bare den smarteste måde at bære dem på, fordi putter dem i lommen, så bliver de riseskrabbende og sådan noget. Det er noget andet. Klokken er 45 cirka. Jeg er på vej ud af døren. Jeg skal jo ikke hente mit første skolebarn, så jeg har ikke så delens travlt i dag. Men jeg tror måske, jeg får travlt, når jeg kommer ud til bussen, fordi så opdager jeg lige pludselig, der er is på forruden, fordi der er måske rim på græsset, men jeg er ikke sikker på, at det er rim på græsset. Det kan jo være, at min hund bare tisse ud over det hele. Det er det, jeg håber lidt på. Optimist? Ja. Det må gerne være. Og så håb på, at det ikke er det, man tror, det er. Men jeg er oppe, jeg er i gang, og det er det er tirsdag, og vi skal have gang i... Og vi skal have en strøm på sandbarn her. Vi ses ude i bussen, ikke? Så finder jeg lige ud, om der er rim på den. Vi er i gang med at sætte lyskrydset op heroppe, og den blinker orange eller gul. Jeg havde is på forruden, som I nok kunne se. Og det var da ikke særlig fedt. Så det skal jo fjernes også. Og det er træls. Nå, nok om det. Altså træls ting er træls, men værre er det jo heller ikke. Det er ikke jordens undergang, og der er ikke nogen grund til pyveri, Brian. Vel, de er en tue i fransk, mand. Jeg kørte den fuld op på varmen, og så i stedet for at have det der fuld blæs, så jeg også generer jeres lyd, så er jeg bare nødt med at tage to på den. Og som regel, så det der med at sidde og blæse kold luft lige ind i skallen på sig selv, er heller ikke særlig rart. Så jeg tænker bare, vi gør noget smart, og så lader vi lige stå stille og roligt, og varme stille og roligt op. Når det så er varme på, så får den fuldhed. Og vi er jo snart allerede ude ved det første nummer 2 skolebarn. Men jeg tænker bare, at vi ses, når børnene lige er blevet afleveret, så skal vi vel over tanke, for det er jo trods alt tirsdag. Men om der kommer noget efter skolebørnene, det ved jeg ikke. Det får vi at se. Det er jo en arbejdsdag, som en arbejdsdag nu er. Den bliver som indtil laver den. Jo, det gør den jo faktisk. Hvis de ikke laver noget ændringer på den, så er den egentlig meget stille og rolig. I hvert fald er en tirsdag. Jeg har den lille lokaltur over i... Ja, jeg har den lille lokaltur kl. 14, og jeg har skolebørn kl. 15, og jeg har skolebørn nu her, og jeg har ingen pensionister i dag, og så har jeg 12 børn i dag også. Der var en, der ikke skulle med i dag. Det er en lille pige, og Leben skulle vist nok heller ikke med i dag. Så er der faktisk kun en dreng tilbage på 12-turen. Så det bliver også en nem 12-tur. Vi ses senere. Hej så længe. Eller hygge så længe, eller opføre ordentligt det split sekund, det nu var. Jeg har været over tanke. Nej. Jeg vil gerne over tanke. Ja. Jeg har sat børn af. Ja. Fedt nok. Har du også samlet dem op? Ja. Det har jeg faktisk. Har jeg samlet op, sat jeg med, og nu er jeg på vej over for tanke. Søren, du snakkede noget om stor rund og alt muligt andet, ikke også, Søren? Men nu skal du høre her, Søren. Hvis du ikke hører, hvad jeg spørger dig om, når jeg spørger dig om noget direkte, ikke også, Søren? Så er det svært at kommunikere sig, udover på skrift. Jeg ved ikke, om du overhovedet har set det, jeg har skrevet tilbage til dig, men det har jeg altså. Og jeg har også spurgt dig, om du kunne assistere mig. Hjælp mig. Så Søren, jeg antager, at du ikke har lyst til at hjælpe mig. Og det er fair nok. Det er okay. Det kræver et, at man ser eller hører, hvad der bliver sagt, eller melder tilbage på det der. Jeg ved ikke, om du holder op med at se min video, eller hvad der sker. Fordi du er blevet frustreret over noget andet. Jeg ved ikke, men jeg bare lige noterer dig det, at jeg har så gjort det. Jeg kan ikke huske, hvad for en vlog det er, eller hvad video det er, eller noget som helst. Men der var en video, hvor du skrev noget om kan det så ikke passe det? Jeg kan ikke huske det. Men der var en video, der skrev jeg til dig, og en video, der sagde jeg noget til dig. Så jeg ved ikke, om vi kommunikerer, eller vi ikke kommunikerer, eller om det bare går i glemmebogen. I don't know. Så for det ud af hovedet, så får jeg styr på det. I går der sad jeg og legte med lyd i forhold til stream, og har fået lavet individuelle kanaler på lyden. Det er lidt mere omfattende, ikke så mig, men det er lidt mere omfattende, end hvad jeg regnede med. Det er cool. Det er godt nok. Det er fair. Det er så fint. Jeg glemte vist at lave en på PlayStation også, ja. Jeg skal ikke bruge en inden. Men det kræver lidt, at jeg husker at slå lyden til igen, fordi jeg vil nok slå den til. Det skal lige hjem og kigge på. Det har jeg ikke fået tjekket op på. Og lige meget. Lige nu, hvis jeg starter en hjemmeside, eller en Facebook-side, eller en et eller andet side, så er der lyd over på internettet. Hvis jeg starter Unreal Tournament-spillet, så er der separat lyd på den. Der er separat lyd på Discord, og der er separat lyd på zombiespillet. Så langt, så godt. Så det er fedt. Så kan jeg regulere efter, hvad jeg synes, at der skal larme, og hvor meget det skal larme og sådan noget. Så det er jo godt nok. Men det var de to ting, jeg lige havde at sige nu her. Jeg er på vej over for at tanke. Vi ses senere. 12 børn, tænker jeg. Med mindre indtil ligger noget ind. Det ved vi ikke.
Indtil kan jeg godt gøre nogle mærkelige ting og sager engang. Jeg vil hjemme og redigere, jeg vil hjemme og spise, jeg vil hjemme og slappe af. Jeg regnede med, at jeg skulle køre børn der kl. 12, men det har jeg så ikke fået gjort. Hvorfor? Fordi der ikke var nogen. Den sidste, som jeg troede, jeg skulle ud og køre med her i dag, meldte så åbenbart syg. Forældrene været op og hente op på skolen og taget barnet med hjem, og så fordi barnet åbenbart været utilpas og noget, så det fik jeg så en skrivelse om. Så nu er jeg på vej ud efter min kl. 2-tur, eller 14-tur, min lille lokaltur, som vi også kalder den. Så den er jeg på vej ud efter nu her. Yeah. Det vil jeg gøre. Tjue efter den der billede lokaltur der, det bliver så godt. It will be so good and good. Good and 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 good. Der er noget på inden, der er glemt. Jeg stiller skarpt. Men den peger heller ikke ud af vinduet, så er det rigtig ud af vinduet. Jeg satte kamera op derovre, som nok måske kan se. Men det er jo fordi, jeg vil lave en timelapse ud af vinduet, sådan set. Og så kommer jeg lige til at tænke på, at jeg har glemt at indstille fokus på uendeligt. Så den er plus. Den filmer faktisk ikke sådan særlig godt, den derovre. Nu prøver vi lige noget, og så kan vi prøve igen i morgen. Og så kan vi lige prøve at dreje den lidt over mod vinduet, når vi har set, hvordan rystelserne på billedet er. Det er trods alt et kamera. Den har en halv times optagelse i gang. Og så kom jeg lige i tanke om, det kunne da egentlig godt være, at jeg slet ikke behøvede. Ganske vist, det behøvede jeg ikke. Det var mega fedt. Så det er cool. Hvordan har du så gjort? Jamen, jeg satte den fast op i toppen af kameraet. Oppe i der, hvor man plejer at sætte blitz og mikrofon fast. Oppe i sådan en shoe mount eller skomontering eller sådan noget. Der sidder den fast. Det fungerer jo fint nok, kan jeg se. For den ser der stadigvæk. Jeg ved stadigvæk ikke, hvordan rystelserne er i kameraet. Så det må vi hjem og finde ud af. Men nu skal vi lige over hente den her kl. 14 tur. Gud ja, nå, det er faktisk det hele, det går ud på. Jeg er færdig med at køre min lille lokaltur, og jeg er landet ude i skoven. Der er faktisk ikke særlig langt herfra, så op til de skolebørn, jeg skal hente. Men igen i dag har jeg ikke nogen skolebørn, som sidder på, eller som er ude i huset herude i skoven. På den side set, meget fint. Nu venter jeg til, at børnene de skal hentes, få dem samlet op, få dem bragt hjem, og så har jeg sådan set fri. Og jeg hører en ting om, at min datter hun kommer hjem i aften. Men om hun kører igen, det ved jeg ikke. Om hun kommer hjem for at sove, det ved jeg ikke. Jeg ved ingenting. Jeg er bare faren, der er så heldig. Jeg er et barn, der kommer og går som vindblæser. Men det gør mig heller ikke noget. Altså, det er så fint. Det er også hendes liv. Hun skal have lov at leve det. Og langt det meste af hendes liv er oppe i Aalborg, så det er så fint. Hun skal ikke føle sig tvunget til noget som helst. Så jeg er spændt på at se, hvordan hun har det, når hun kommer. Fordi det er været nogle dage siden, jeg har hørt fra hende. På en navn kommer hjem. Så vi har balladen igen. Woohoo! Hvem kan ikke lide ballade? Silence, I kill you! Vi ses senere, når børnene er blevet afleveret. Jeg har samlet mine skolebørn af, og jeg har lige sat den sidste dag. Jeg er på vej hjem over. Og som tidligere sagt, så min datter hun kommer hjem i dag. Det er godt nok min datters mors første dag. Så min datter hun er nok lidt trist ved mode og lidt mut og noget, tænker jeg. Det er umiddelbart min første tanke. Kameraet, som er siddet derovre, er jeg glad for, at det ikke er sket, men det var tæt på. Havde jeg ikke holdt øje med den, så den sad og dinglede sådan lidt ekstra, end hvad den har gjort tidligere, da den bare sad og dinglede. Så kigger jeg på den, og tænker, der er noget galt. Den hænger ikke lige, som den skal. Så tager jeg fat i den, og så kan jeg bare trække den ned derfra. Så hvis jeg laver den hård opbremsning i den rigtige retning, så er den skøjtet af. Og så er mit kamera til kamerahuset. Da jeg købte det fra nyt, kostede 16. Og min lens eller objektiv, der sidder der på, kostede 5.000. Og det var et brugt et. Så det er jo 21, der bare lige ryger på gulvet der. Så det bekymrer mig lidt, at den ikke kunne blive hængende deroppe. Jeg tror også, at jeg skruede den godt til med fingrene, synes jeg selv. Hvor jeg tænker, det her det er knokkelspændende. Jeg har ikke taget et værktøj eller gjort det med eller noget som helst, men de rystelser og bevægelser, der er i køretøjet, er åbenbart nok til at få den rystet løs, rystet fri. Vibrationerne, der er der i, er nok til, at den... Hvad hedder det?
løsnes. Ja. Vibrationerne her i køretøjet er nok til, at den bliver løsnet. Og så kan den ellers bare falde ud, skøjte rundt, gøre, hvad den har lyst til. Og det synes jeg ikke er super fedt. Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal ordne det eller klare det. Jeg var altså lige så glad. Yeah. Nu har jeg endelig fået et kamera, der kunne sidde derovre, men... Ikke når den skøjte ned derfra, og ikke når den... Nej, ikke til den pris. Altså, det er GoPro, ikke? Hvad koster GoPro? Jo, GoPro, det koster et sted mellem 3.000 og 8.000, ikke? For sådan en helt nyt GoPro. Helt nyt et. Vi snakker ikke bare brugt eller noget, som vi snakker helt spritnyt et. Og så er der kun et batteri med, så er der ingen mod eller case med. 21.000 for det apparat, der ligger der. Så det passer lige lidt bedre på. Ja. Og det er derfor, jeg gerne vil have fat i den der dims der, som jeg kan sætte mit GoPro i. Og dermed lave timelapse. Eller ja, filme en timelapse, ja lige præcis. Det er jo det, jeg har gjort på den der over i dag. Ellers skal jeg finde ud af, hvad jeg kan kile ind i, sådan så jeg ved, at den ikke falder ud derfra. Fordi lige nu, der stoler jeg ikke rigtigt på det opsæt, jeg har lavet derovre. Det gjorde mig lidt nervøs og bekymret. Det synes jeg ikke var så fedt. Jeg er på vej hjemme, så jeg vil gerne have lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Tusind tak, fordi du havde tid til at kunne lure med. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende til næste gang vi ses? Super lækker der. Super lækker der.